historisk dag på mange måder. Ikke mindst selvfølgelig resultatet, men ikke mindst også betydningen af kampen, fordi at vi faktisk på daværende tidspunkt havde haft et forår, der havde været lidt for meget op og ned, og FC København var kommet tættere og tættere. Vi havde haft et stort forspring, og det var ligesom kampen, hvor vi ikke sikrede os mesterskabet, men det så rigtig, rigtig fint ud efter den kamp, og vi fik ligesom lagt afstand igen og kunne rulle den stille og roligt mod til sidst. Så det var bare en sjov kamp på alle måder. Vi kom hurtigt foran, og der var ro i kampen, og ja, selvfølgelig historisk. Var vi blevet hentet lidt på nogle point. Jeg tror, vi var foran med en 13-14 point ved vinterpausen, og FCK havde haft et meget, meget dårligt efterår, eller hvad de i virkeligheden har nu, og kom tættere og tættere på os i foråret, og så kom den der majdag, tror jeg det var, som afgjorde det hele, og vi scorede jo to gange inden for de første 10 minutter, eller kvarter måske, ikke? Og det var ligesom dam, så faldt der bare ro på, og vi spillede en rigtig, rigtig god kamp derfra. Jeg kan huske, ja, jeg har set mange gange i fjernsynet også, men jeg kan også godt huske det, altså et helt utroligt, han i virkeligheden kan hætte den ind for den afstand, og også med det hop, han ligesom får på, det ser ikke sådan rigtig koordineret ud. Jeg også tror også, at Daniel han vil indrømme, at han måske ikke får timet bolden helt korrekt, men om ikke andet, så får han hættet den imod den fjerne stolpe, ikke? Og den rammer og går ind, og det var ligesom kulminationen på, eller det var ligesom starten på, at det hele det bare blev fantastisk den dag, ikke? Og det var meget sigende, at måske også at han scorede det mål med den sæson, han havde haft der, og selvfølgelig ved vi alle, hvad der fulgte efter. Altså, Daniel får scoret sit mål, jeg brænder oven i købet straffe, og det kunne blive endnu værre, ikke? Hvis jeg havde kunne ramme målet, og ja, det var jo bare den dag, hvor det hele det spillede. Alle marginalerne røg vores vej. Jeg kan også huske, at Zuma eller Santos, der også brænder en kæmpe chance ved 1-0 eller 2-0 eller et eller andet, og det var bare ligesom om, at det hele det vendte vores vej den dag. Jamen, der sker jo faktisk det. Vi fører 2-0 på det tidspunkt, og jeg skal sparke ned med Faxebyen, og brænder sparker forfærdeligt spark. Og jeg tror ikke, der går meget med en halv minut eller noget, så har de en kæmpe mulighed ned i den anden ende, ikke? Så det kunne faktisk være gået helt galt, ikke? Og det, jeg tror, jeg havde haft meget lidt omkring kampen endnu, hvis de havde scoret på den chance til 1-2 der, fordi så kunne alt jo i virkeligheden have sket, ikke? Og så gik der ikke mere end 2-3 minutter, tror jeg, så scorede alle mandag til 3-0, og så var den ligesom lukket, ikke? Så det er noget, jeg stadig husker den dag i dag, selvom alle andre kun husker 5-0, ikke? Jeg kan huske, Michael han sagde, at det var historisk, ikke? Og det er jo ikke så tit, jeg kan ikke huske, om der har været andre, der har været tæt på. Har der været en enkelt 3 eller 4-0, vi også har vundet en anden gang, tror jeg, mod dem. Men ellers så er der jo ikke nogen, der har været oppe i det resultat. Så det var en historisk dag, og det er ikke noget, der sker hver dag. Jeg har set det også, hvad det er nu, 13 år siden eller sådan noget. Ikke? Og det er jo ikke et resultat, der står mellem de to særligt tit. Jeg tror måske, Bo Svensson, han smadrede en dør, eller en rode eller sådan noget på vej ud til halvleg eller sådan noget. Det var vist et eller andet, han var vist halvtosset der. Det var, ellers så kan jeg ikke rigtig huske noget. Anden, jeg tror bare, de erkendte, at på dagen der havde de fået en røvfuld, og sådan var det. Det sker jo i fodbold en gang, heldigvis til vores fordel den dag. Hvad var det, han hed? Var det Sarin eller sådan noget? Han laver en dårlig tilbagelægning, tror jeg. Du ved, der er bare et eller andet magisk omkring 5-0 i forhold til 4-0. Ikke at jeg ikke også havde taget en 4-0-sejr over FC København, men da han laver den der til sidst, og jeg tror, Skorbo løber imellem og scorer til 5-0, og da 5-0, der er bare et eller andet ved det resultat på en eller anden måde, der ligesom, der er et eller andet betød et eller andet mere. Og jeg kan huske, vi var bare så glade for lige at få det sidste mål der, ikke? Det betød bare meget. For at være helt ærlig, og det lyder måske lidt arrogant, men vi var bare gode. Altså, vi var dygtige med bolden, vi var også dygtige uden bolden. Vi pressede ofte højt i kampene, men frem for alt var vi rigtig dygtige på bolden. Det var boldspillere på alle positioner, og alle havde tryghed i at have bolden. Og så havde vi bare en farlig offensiv også, som med selvfølgelig Mellemand og Kahnberg, som begge to, tror jeg, er over 10 mål sæsonen. Skorbo kommer op i nærheden, og Per og Akker til at lukke af nede bag. Det var et meget, meget stærkt hold, det må jeg være ærlig at sige. Ja, men jeg havde da også en god sæson der, det tror jeg, vi i virkeligheden havde alle sammen, og spillede sammen med Daggaard, og jeg tror også, det er den sæson, hvor Vikår stopper, som jo også var et stort forbillede i og for sig for os alle sammen med alt, hvad han havde opnået, så det var bare sådan på en eller anden måde en trup og et omklædningsrum, der fungerede på alle måder, så det var skønt, og det var en god sæson, og det vil vi jo meget gerne følge op med i år også, ikke? Nu er vi selvfølgelig ude på den anden side af linjen, men det kunne være virkelig stort for os alle sammen, hvis vi kunne ende det op igen i dag. Ja, jeg snakker stadig med nogle stykker af dem en gang imellem, og Kalle har jo også lige været her sidste år, ikke? Så ham ser jeg jo også en gang imellem, så jeg har da kontakt med nogle af dem, og heldigvis vil jeg sige, fordi vi havde rigtig, rigtig godt kammeratskab dengang, og det er sådan set også bare fortsat efterfølgende, ikke? Det var mennesker, der kunne rigtig godt med hinanden.